Så er vi live, og ja. Velkommen til. Tak skal du have. Jan Hansen, overdommer fra EGF, som ligesom er chefen for alle de der søde, rare mennesker, der sidder og voterer og beslutter om vores forudsigelser omkring resultaterne, rent faktisk er det, der bliver det reelle. Jeg kan sikkert stoppe det. Jeg skal trække lidt af, så du ikke stikker ud. Skal jeg passe på, at jeg ikke sætter mig på skyet der, Jan? Det ja, ja, men meget hyggeligt. som vi lige snakker om, inden du kom på, at du er lidt interesseret i at vide, hvordan dommerne ligesom bedømmer det, fordi vi har jo set mange forskellige typer af orkester, og måden de spiller på er trods alt forskellige fra hinanden, på trods af den samme genre. Så jeg ved ikke, om du kan uddybe lidt omkring det. Jamen selvfølgelig har vi jo nogle kriterier, når det for eksempel er her i koncertkonkurrencerne, en hel masse musikalske kriterier, vi kigger på. Men tingene er jo også forskelligt, og det er også derfor, vi har flere dommere til at ligesom bedømme det, fordi hvis vi var helt enige som dommer, så behøves vi jo kun én dommer til det. Så nej, der er mange forskellige kriterier, hvor nogle lytter meget på dynamik, andre har et balance, når vi har vi lige haft brassband for eksempel, jamen så er det jo intonation og alle de ting, som kan ligge i det, og selvfølgelig i sammenspillet generelt. Så det er en hel masse af de kriterier, der vi lægger ind over og lytter efter. Og selvfølgelig det musikalske udtryk, og hvordan fungerer det sådan også over for publikum. Ja. Jeg har siddet og tænkt lidt over, det kan godt være, det er bare mig, der stiller dumme spørgsmål nu, men snakker dommerne sammen om, og de siger, jeg synes, den her skal vinde, eller er det mere, at de alle sammen kommer med deres egen sådan individuelle point, og så bliver det lagt sammen til sidst, uden de ved noget? Altså, det er jo det der er lidt systemet, men det er sådan, at for år tilbage, der havde man en idé her i LGF om, at dommeren ikke måtte snakke sammen. Men nu, og også internationalt, så gør vi det, at vi sådan ligesom sådan koordinerer lidt, fordi vi har jo ligesom det, vi kalder et bokssystem. Altså, der er bronze og sølv og guld. Så vi sådan justerer lidt til, hvor synes vi i hvilken af de her bokse er vi? Hvad taler vi om? Også fordi, at vi også har internationale dommere på i nogle af konkurrencerne. Så vi snakker i hvert fald lidt om, at vi er cirka der. Og der kan den så enkelte dommer så lægge sit niveau ud for. Men der kan også være uenigheder om, hvor en dommer siger, nej, jeg synes, det er det her. Og det er jo så den dommers betragtning. Fordi der, i musik er der jo ikke noget, der er rigtigt eller forkert. Det er jo ens smag og behag, der ligger på. Og igen, jamen, der kan være nogen, der er meget strikse på, jamen det skal stemme helt, eller det skal være fuldstændig tight i en ting for at sige, jamen det skal der til, for at det ligger herop, men til en anden ting. Ej, der var et helhedsindtryk her, hvor det gjorde, at jeg synes, de skal ligge derop. Ja. Og det er jo sådan en opgave, jeg som overdommer nogle gange har at skulle sige, jamen kan du argumentere for det, jamen så er det det, ja. Og kan du argumentere det. Så jeg er sikker på, at jeres meninger herude egentlig er lige så gode som os, men selvfølgelig lægger vi jo også en professionel viden bagved. Og så synes jeg måske også, at det er vigtigt at forstå, at vores opgave som dommer ikke kun er ligesom at bedømme og give en karakter, men faktisk at vejlede. Ja. Det er derfor, vi har sådan kommentarer, vi giver til korpsene. Fordi det er i hvert fald noget af det, som jeg selv synes er meget interessant som at være dommer, det er, at man også kan give lidt pædagogisk vejledning på, hvordan man kan forbedre sig. Og lige præcis tips og tricks, det kan jeg huske fra, da jeg selv spillede i Sjæl Julegarden i sin tid. Det var jo noget af det, vi brugte vores ture hjem fra DM på. Der sad vi i bussen og lyttede alle dommerkommentarerne, og der blev snakket, og dirigenterne skrev noter, og vi snakkede sammen, og var allerede i gang med næsten at planlægge næste DM's program. Så det er jo en rigtig, rigtig god løsning, man har det der, at man kan være med til at skubbe lidt på og sige. Også fordi, at det er jo, forestiller jeg mig også, er i jeres interesse at være med til at løfte orkestrene til nye niveauer,
så man ikke bare skal sidde og høre det samme, den samme gamle sang hver eneste gang. Ikke? Og det anser jeg i virkeligheden dommernes opgave for at være. Altså den vigtigste dommeropgave, det er at hjælpe korpsen videre. Ja. Det tænker jeg også helt sikkert, at det tager med sig. Det kræver, at man kan tage imod det. det er selvfølgelig rigtigt. At der er, og det er helt okay at være uenig også. Men altså, der skal man jo også huske på, at der er jo forskellige oplevelser i det. Altså, hvis du sidder i et orkester, så oplever du noget og hører noget. Sidder du der, hvor dommerne sidder, så sidder du og oplever et eller andet. Og sidder du der, hvor publikum, eller hvis man sidder her, et sted og får lyden i en optaget lyd, jamen, ja. Så er det et helt andet indtryk end det, man får live. Så der er mange forskellige stationer i sådan en bedømmelse. Ikke? Altså, jo, lige præcis. Og vores opgave er, at vi sidder der live og skal kommentere på de indtryk, vi får lige der. Lige præcis. Fordi vi kiggede jo lidt på sidste DM's resultatlister, ja. I hvert fald på barsbanen. Og der kan vi jo se, at det var jo sådan halve point, der ligesom skilte nummer 2 og nummer 3 ad, blandt andet. Ikke? Ja. Og der sidder jeg og tænker, hvordan finder man frem til, altså er det fordi hver enkelt, ligesom, du ved godt, jeg havde inde på det, men du var i hvert fald bare interessant at se, at der var sådan en lille bitte forskel. Ja, altså det er klart, at vi har selvfølgelig også opgaven med at skulle finde, i hvert fald, hvem er nummer 1, 2 og 3. Altså det kan jo nogle gange være faktisk svært, fordi at du har nogen, som er, hvis man bare siger, jamen de er lige gode, altså, og så bliver det lidt smag og behag, og så skal man finde ud af, jamen, hvad så er vægtet højst i det ene der, som gør, at de her, de var lidt bedre på, ja. på nogle punkter. Men altså, og det er vi jo nødt til at påtage os, den opgave der, altså, fordi ja, man kunne også bare gå ud og sige, de spillede jo lige godt alle sammen, ikke? Altså, men ja. Det er en konkurrence. Du kan ikke have 12 førstepladser. Nej, jamen altså, som jeg sagde i går, da vi dømte den frie konkurrence der, jamen, der er alle jo vinder i bare det at stille op og sådan noget, men vi skal finde en vinder, for det er en konkurrence, ja. Ikke? Så og der skal vi jo være meget skarpe på vores argumentationer for, hvorfor er det så den her. Og der, sådan kan der godt nogle gange være nogle diskussioner blandt dommerne, at ja, der kan være nogen, der foretrækker det ene i forhold til det andet, og så er man nødt til at finde det fælles fodslag. Ikke? Og nogle gange er det så også, at det jo netop så er, fordi man har givet forskellige karaktergivning, jamen så viser det sig, jamen det er den, som har fået de fleste point. Ikke? Jeg er faktisk glad for at høre, at altså den seriøsitet, der er bagved, ikke er regnet med, at der ikke var andet, men den er stadig rart lige også at høre det. Fordi... Ja, og jeg må da sige, at nu har jeg været med siden 2001, og dømme Danmarksmesterskaberne, og det er noget, der har ændret sig. Fordi som jeg sagde, men i starten, jamen, der ville man ikke have dommerne, det var lidt i øst og vest, altså der man kunne se sådan der. Men nu er vi inde og har et internationalt pointsystem, og vi har internationale dommer, der har været med til at påvirke her, så det er også sådan lidt filosofien har også været lidt bagved, at der var jo også mange danske garder og korps, der kommer ud internationalt og sådan noget. Og der kan det måske være meget rart lige at vide, hvor ligger man. Altså, er vi helt galt på den, eller er vi... Men det skal jo heller ikke være sådan, at vi tror, at nu er vi Danmarksmester og super, så kommer man ud, og så møder man nogen, som lige har et par klasser højere. Ikke? Altså, det må også gerne afspejle, tænker jeg, en fælles interesse over hele den internationale scene på, ligesom at lave et fælles bedømmelse. Lige præcis. Ja. Altså, men man skal jo også retfærdigvis sige, at hver enkelt konkurrence er jo sin egen, så man lægger jo ligesom et niveau, så du kan ikke sige, jamen, de point, vi har her,
er det så det, som vi også så får, når man tager nu til Rastede eller Kærkrate, ikke? Altså der vil det måske være et også i en anden boks, end ja. Det man er her, ikke? Så. Ja. Ja. Men jeg tænker egentlig bare, det var det. Vi skal jo have noget frokost. Ja, det skal vi. Uden mad og drikke. Sådan er det. Så hvis der ikke er nogen sidste ord, så vil vi sige tak, fordi du vil kigge med. Jamen, jeg vil bare sige tak, fordi at I gør det her arbejde.